The event is hosted by the University of Southern Denmark and the CO2 Club Kolding. Today, we have a special guest from the United States of America. Solomon Goldstein Rose, the author of the book, The 100% Solution, A Plan for Solving Climate Change, has been a climate activist since the age 11. Today, he is working full-time with climate change nationally and globally. Jamen, jeg spurgte ham blandt andet til, hvordan vi kan engagere virksomhederne mere i den her debat for at skabe et sådan bottom-up approach, også hvor det er virksomheden, som ligesom sætter noget af det her på dagsordenen. Det kunne han godt se ideen i, oplevede jeg, men svarede selvfølgelig ud fra hans politiske synspunkt, at vi også skulle lave noget lovgivning. But I also think that looking to offshore wind in places like Denmark, also Massachusetts, where I live, that's... Altså, jeg har jo læst hans bog på forhånd, så jeg forventede også, at han ligesom holdt fast i den her meget sådan ingeniøragtige tilgang til at finde sådan en 100% løsning på klimaændringen. Han taler faktisk mere om, hvordan det er, at vi skal lave politik og lovgive os ud af det, og jeg tror ikke på, at det er den eneste løsning. Politikere sidder der for 4 år ad gangen, virksomheder de sidder der i længere tid. Men altså, i min forskning der kigger jeg jo i høj grad på, hvordan det er, at virksomheder samarbejder om alle mulige elementer omkring bæredygtighed. Og det kan være at mindske plastik, eller det kan være i forpakninger omkring fødevarer. Det kan være, hvordan er det, at fødevarevirksomheder de kan arbejde med at mindske deres CO2-aftryk eller andre elementer af den bæredygtige dagsorden. Jeg synes faktisk, at Solomon han gav et rigtig godt råd. Vi skal lade være med at gå og udskamme både os selv og andre, og i stedet for at tage den på os, at det ikke er nødvendigt vores eget footprint, vi skal kigge på, men vi skal rent faktisk blive aktivister på en måde og gå ind og se, hvordan er det, vi kan påvirke lokal og national lovgivning, hvordan er det, vi kan påvirke virksomheder til at træffe nogle mere bæredygtige valg, fordi det batter trods alt mere, når det kommer til stykket.